En immunitær reaktion sker typisk, når der kommer et patogen ind i kroppen. Makrofager, der støder ind i det, indtager det, gennemarbejder det og viser antigenet på deres celleoverflader. Makrofager med antigen på deres overflade kalder man antigenvisende celler. Et antigenvisende makrofag interagerer med en T-hjælpercelle, som derved kan lære at genkende det samme antigen. Igennem den interaktion udsender makrofaget et kemisk alarmsignal kaldet interleukin 1, som stimulerer T-hjælpercellen til at danne interleukin 2. Interleukin 2 starter celledeling i visse cytotoksile T-celler og B-celler. Herfra følger immunsystemet to veje. En, der benytter cytotoksile T-celler, og en, der benytter B-celler. Kroppens normale celler, der bliver besat af et patogen, kan også sætte antigenet på deres overflader. Kroppen laver millioner af cytotoksile T-celler. Alle disse er i stand til at genkende et bestemt antigen. Cytotoksile T-celler, der er i stand til at genkende antigenet, der bliver vist på overfladen af besatte celler, binder sig til den besatte celle og laver kemikalier, der dræber den. En besat celles død resulterer i det besættende patogens død. B-celler findes også i millioner af forskellige typer. Alle er i stand til at genkende et forskelligt antigen. Når en T-hjælpercelle aktiverer en B-celle, bliver B-cellen til en plasmacelle. Denne type plasmacelle bliver til en antistofsfabrik, hvorfra der sendes antigen ud i blodbanen for at binde sig til det antigen, som skaber infektion. Antistoffer binder sig til patogeners overflader, hvilket markerer dem til destruktion af makrofager. Nogle af B-cellerne bliver ikke til antistofsfabrikker. Disse bliver B-hukommelsesceller, som nogle gange overlever i flere årtier. Ved hjælp af disse B-hukommelsesceller bliver næste angreb for samme type antigen slået ned hurtigere og hårdere. Dette er også grunden til, at man siger, at en person kan være immun over for en bestemt sygdom.